Velkommen til denne lille videoguide, som vil vise, hvordan man installerer Citrix til OS 10, således at man kan benytte Citrix-platformen hos ServicePoint. Første vi skal gøre er at gå ind i Safari eller en anden af vores browser og gå ind på download.servicepoint.dk/Citrix. Herinde finder vi den Citrix-klient, som vi anbefaler til den gældende platform. I det her tilfælde til citrix.mac.dmg. Man klikker på linket, og den vil begynde downloaden. Når den er færdig, er det vigtigt, at vi afslutter vores Safari. Kommer op og går her, og finder filen nede under overførsler hernede i taskbaren. Klikker på den fil, vi lige har hentet. Den åbner så en disk image, som den mangler, og så kan vi simpelthen køre install Citrix Receiver. Fortsæt, og vi er selvfølgelig enige. Installer, så vil den bede dig om et password til din brugerkonto. Det skulle ikke tage mere end en minuts tid. Det her springer vi henover. Cancel. Så luk. Og det var sådan set installationen af selve Citrix receiveren, og vi kan nu skubbe vores installationsfiler ud. Træk ned på ikonet. Hvis vi så går ind på servicepoint.dk, log ind på kundecenter, trykker godkendt, så vil den huske, at vi har sagt ja til at aktivere det her Citrix plugin. Du vil nu kunne logge ind med dine brugeroplysninger. I det her tilfælde bruger vi mine egne. Hvis jeg ikke arkiverer, jeg har noget sikkerhedsgodkendelse på. Hvis man ikke har det, så vil man gå direkte videre til næste step, hvor at man får oplyst eller vist sine programmer, om man vil. Når man er logget ind, og man har fået godkendt det hele, så får man vist sin programliste. Og her vil du så kunne klikke på program for at få det startet op. Prøver vi Excel. Du kan se hernede, at Citrix receiveren starter op. Første gang bliver man spurgt om man vil give tilladelse, og det siger man læs og skriv til, read and write. Første gang man starter en applikation, der tager det cirka de her 20-25 sekunder at starte applikationen op. Og det er simpelthen her, den skaber en krypteret tunnel, for at al din datatrafik imellem dine egne PC'er og vores driftscenter er krypteret. Når programmet starter op, vi kan prøve at starte et program mere for at se, at det meget gerne skulle gå meget hurtigere på den næste. Vi kan tage Visio. Her kan vi se, at programmet starter med det samme. Når man afslutter sine programmer her, vil den også lukke sessionen ned på serveren, og man har ligesom afsluttet sit arbejde.